Det er svært ikke at være lummer, når landets statsminister er det. Det er svært at få lov lige at gøre sig selv færdig. Det her, det var taget fra et vælgermøde, eller Lars Løkkes landsturné. Lars Løkke er så ikke den eneste... Han er faktisk i Lemvig. Det er rigtigt. Ja, okay, vi har 2 minutter, og det er nu, de skal skydes af i prolægget. Det kan jeg så godt sige med det samme. Jamen, det er der, han er, som jo ligger mellem tarm og lem. Okay, godt. Vi skal videre. Nej, det ved jeg godt. Ja, jeg prøvede bare at følge op på den, men det er nok ikke lige så sjov som din. Det er sjovt, det er rigtigt. Det er bare svært ikke at være lummer og blive lummer, når man så hører en politisk kommentator sige følgende om Lene Espersen. Og i dag så eksploderer den jo nærmest i hænderne på Lene Espersen, og faktisk så vokser den bare, jo mere hun sådan set rører ved den.